Nå, okay, så ligger min iPad også lige der. Irriterende at have løst hår. Hvor er den der dims? Nå, okay, den har det light. Han ved godt, hvad det er. Ikke gå fremad. Jeg er ved at være irriteret over, at heste går fremad. Kom. Det er ikke min. Fordi i vinterpelsen, og det er jo jeg SUV. Det ved jeg godt, men han fældede ikke så meget sidste gang. Jeg har fundet noget. Jeg skal bare lige vide, hvor jeg køber det henne. Men det er, du skraver af, så ryger alle vinterpelsen af. Rimelig hurtigt. Jamen, det vil jeg meget gerne have. Kommer der andre nu, mor? Må jeg tænke, at vi rider, sådan, når vi kommer tilbage, drejer vi ned mod privatstallen, og så rider jeg dernede af. Jamen, det tager jeg jo ikke med den her, der tager jeg med en anden en. Og det ved du jo godt. Jeg renser lige først hårene. Jeg tror, at jeg er noget, der hedder hest her. Kan vi ikke gå ud af bilen og tænke, om vi har en hårelastik? Det her er bare klamt. Marie, din manke. Værsgo. Du skal jo være fri. Det er jo lige mange, der stritter så meget. Ja.
fundet noget, der ligner. Mor, når vi går, skal vi give min hovedsiden, hvor vi nu af. Ja. Jeg skal stå derved, og så sætte ham af. Det er i hvert fald nogenlunde søgning. Ja. Hjælp det? Ja. Er det nemmere at ræge haven nu? Er det fordi, at du... Det er fordi, der ikke er mudder og alt det der. Jamen, du har også fået rimelig godt igennem. Det glæder de så til, når han skal til stævnen. Skal jeg så også ræde den der, når jeg skal gøre ham parat? Nej, du skal ikke gøre ham parat. Det er pigerne, der skal til stævlen med ham. Det er dem, der skal gøre ham parat. Jamen, jeg skal jo... den uge, hvor vi skal på ferie. Jamen, der er der andre, der kommer. Allerede ud. Og har blevet stadig stående. Jamen, så må du hurtigt se at få ham på det. Sofie. Det er pigen, der skal ride på ham, der hedder Kredrille. Der skal ride på ham. Ja, du har her i næste uge igen, der skal du ride 3 gange i en uge. Det ved jeg godt, jeg skrev mandag. Torsdag. Og fredag. Ja. Så der kommer mere flere TikToks ud med det light og flere YouTube-videoer. Men jeg glæder mig også til at ride på ham. Ja, hej med dig, Basse. Det er jo også en helligdag, jeg skal ride på ham. Ja. Hvad er klokken, mor? Den er 8:10. Det er 10 minutter over 9, så er det videre. Jamen, hun kommer jo først klokken 10. Ja. Hvis hun kommer noget med 9, skal jeg jo hjælpe med at trække på folk. Ja. Så skal du tage din egen hest og trække på folk. Jeg kan også tage hende der, men det tror jeg ikke, jeg må. Har du den der hjørne?